Ulempen ved stockpicking, eller ved at have en meget, meget stor del af sin formue, ikke bare placeret måske i én aktie, det kunne også være placeret i ejendom. Langt de fleste, der gik konkurs under finanskrisen, de havde meget, meget store ejendomsporteføljer, som heller ikke var risikospredt. Og i det hele taget var der rigtig, rigtig mange i Danmark, der havde det af helvedes til under finanskrisen. Og hvorfor havde de det? Fordi det gik af helvedes til på det danske realkreditmarked. Renten i Danmark steg fuldstændig sindssygt på et tidspunkt, da kronen var under pres. Alle regionalbankerne var underlagt nøjagtigt det samme risikoforhold. Så Danmark var en lille økonomi, hvor alt lige pludselig blev bundet sammen til de samme, om du vil, parametre. Og det er noget af det, man skal passe rigtig, rigtig meget på med, fordi taber man 5%, så skal man stige 5% for at komme i 0. Taber man 50%, så skal du stige 100. Altså har du 1 million, der falder til 0,5, så skal den jo stige 500.000, altså 100% for at komme tilbage.